Okay, nu skal vi så synge. Synge? Så det er din plan? Vi kan kun komme igennem det her, hvis vi får vores frygt under kontrol. I kender godt lugteulv, ikke? Seriøst? Lugteulv? Vil du spille med? Yeah. Okay, alle sammen. 1, 2, 3, 4. Lugteulv, lugteulv, du er en kæmpe fæ. Lugteulv, lugteulv, lugter rigtig fæle. Lugteulv, lugteulv, stor og stykke lugteulv. Lugteulv, lugteulv.